Sådan. Den er led, den her. Hvad gør vi? Den er rigtig led. Ja. Så dybt. Ja, det er jo alt for dybt. Skal jeg hoppe den? Prøve at hoppe den? Fuck, oh, mand. Hvad hvis jeg ryger i? Din sneakers. Ja. Ja, men også, hvad med mig? Det er sådan noget, mand. Du ved, når man hopper, man kræfter mig, man ender på YouTube og alt muligt lort, du ved. Du kender godt de der det klip. Det er der. Det værste, man kan. Ja. Fuck. Shit, mand. Tro på det. Jeg tror på det. Er du klar? Ja. Vi er op. Nej, fuck. Nej! Nej, min sneaks. Nej! Fuck, du snublede derovre. Nej! Der var en eller anden knot. 1, 2, 3, 4. Tilbage og frem. Ah, det er godt. Så det er nemlig bøje albuerne. Så træk i den, så er den op, så går vi. Ind på den hvide streg. Og så går hurtigt. I må ikke træde på den. Det er for at få dem til at yde deres bedste. Og pust ud. Og pust ud. Åh, fri og svart det under af. Åh, 1, 2, bladene, de skal med, 3. Tror du på det? Ja. Vi vinder 3-1. Fordi clean sheet, det kan vi ikke holde. Kom nu, Dennis, for hel. Nej, da! For helvede, hvor er du ren, Dennis! Der er sgu ikke nogen, der vil købe dig! Du har ikke i vokse mere end Silkeborg! Det går jo lidt, som man havde frygtet. At vi forsvarer mere, end vi angriber. Gud, hvor er du dum, Oliver. Og så går en gang stave. Prøv at høre, min hund har fødselsdag i dag. Det er lykkeligt. Det er alligevel også. Det er også Alba fylder 4. Hej Alba, det er mor. Hej, hej lille hunde. Hunde. Vi håber bare, at Sifte rykker op. Men vi bor jo foran 2-0, og vi får et 1-0. Så ja, lad os lige håbe, vi tager den hjem. Vi bor! Brian, kom nu væk for helvede, ikke? Og jeg hedder Brian, og jeg er 44 år gammel. Okay. Det er meget sjovt, fordi der var datter. En datter inden, der hed Mia, og en far, der hed ja, Brian. Ja, det hørte vi godt lige før. Og vores gruppenavn, det er Fogter. En af dem, der ikke af sig selv bremser ned, mødte kriminalmagasinet Station 2 for et par år siden med en fartkontrol på motorvejen mod Esbjerg. Der er en måling på 177 km i timen herude ved Lunderskov, og det bliver du sigtet for. Ja, ja. Hvor tit plejer du at køre stærkt? Jeg gør altid. Jeg gør også i bil, det er jeg ligeglad med. I dag kørte Svend Erik Skov i bil, men han giver stadig ikke meget for fartgrænser. Det gør jeg sgu ikke, det kommer jeg aldrig til, og det er jeg ligeglad med. Det gør ligesom alle de andre, det kører også for stærkt. Svend Erik Skov fortæller, at han kun har fået en enkelt fartbøde i sit liv. Hvis nu du fik at vide, at du skulle have sådan en i din bil, en fartbegrænser, hvad ville du så gøre? Jeg klipper den ud med det samme, og jeg tager det væk. Det må du jo ikke. Nej, det er sgu så meget, men ikke må. Det er sgu ikke. Er det svært, Pene? Nej, sjovt. Selvom mountainbike er sjovt, så er det ikke altid helt ufarligt.